Velkommen til Novels undervisningskanal. I denne video vises fremgangsmåden til spa-pedikyre. Spa-pedikyre er en terapeutisk behandling med afslappende og antistressende effekt. Før behandlingen startes, steriliser hænder og værktøj med Preparatory Hygienic Solution. Tilføj eksfolierende fodbadesalt til et fodbad. Tænd fodbadet. Tænd for varme og massage, hvis fodbadet har de funktioner. Giv klienten et fodbad i 10 minutter. Tag fødderne op og tør dem grundigt. Fjern neglelak med neglelakfjerner uden acetone. Klip neglene lige over. Fil og form neglene. Påfør eksfolierende salt på fødderne og masser grundigt for at fjerne døde hudceller og stimulere blodcirkulationen. Footcare Exfoliation Salts indeholder vegetabilsk olie med vitamin A og E, som virker blødgørende, plejende, antiinflammatorisk og forfriskende. Fjern overskydende produkt med varmt vand og sponge towel eller makeup remover sponge. Påfør cuticle remover på cuticula og lad det virke i 5 minutter. Skub forsigtigt cuticula tilbage ved at bruge cuticle remover brush i cirkulære bevægelser. Fjern eventuel hård hud med en fodfil eller en maskine. Påfør massage oil for feet og masser fødderne blidt. Olien virker fugtgivende og afslappende. Påfør relaxing cream for feet, som er forfriskende og afslappende, takket være ingredienser som eukalyptus. Afslut behandlingen ved at tilføre neglelak eller negledekoration, hvis klienten ønsker det.